Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille et spil, et Super Mario spil, og jeg tænker at jeg kommer til at lave en serie med det her spil, og egentlig bare hygge i spillet. Så det er det vi gør. Vi skal nok lige have nogle pakker herinde. Tryk sådan der. Ham der, han var nok lige lidt sur, kunden. Og jeg har spillet det før, så jeg ved godt hvad man skal. No way! Ja. Her er jeg bare startet forfra. Så det er godt. Kan vi lige få noget mere herovre. Der. Og så en til kasse. Sådan der. Og så der. Og så skal vi gøre ham der. Okay. Og måden man får de her ting på, det er at man skal hen i en shop og købe det. For de penge jeg tjener her. Ja, sådan der. Nå okay, det tager lige lidt tid. Sådan der. Nej, han er ikke op helt endnu. Sådan der. Og så tjener vi lige 66 kroner. Fedt. Så tager vi den her vogn og putter den herover, fordi at ellers så er der ikke nogen der kan tage dem, fordi man kan ikke tage dem derovre. Og så kan man købe nogle hjælpere. Jeg har råd til en kassemand, så det køber jeg egentlig bare. Det var lige ret billigt faktisk. Og så mens han gør det, så kan jeg gå hen og kigge i store. Hallo? Sådan der. Der er også et spin herovre. Det kan man få hver dag. Free spin. Hvad får jeg? Noget pant. Okay. Men så skal jeg herind, og hvis jeg skal købe noget sådan heroppe af, så skal jeg bare komme i højere level. Men det her kan jeg købe indtil videre. Mælk, gulerødder, æbler og græskar. Kylling tænker jeg vi køber. Og så tænker jeg egentlig bare at vi skal lave et kæmpe sted. Det kommer til at være sindssygt. Sådan der. Så er vi tilbage. Og så kan vi sætte noget kylling. Sådan der. Lige nu behøver vi ikke sætte det så godt, fordi at ja, vi jo lige starter. Så ja, det er det spillet går ud på. Vi kan lige tage en vogn her og putte den herover igen. Sådan der. Og hvis jeg køber det her. Okay. Jeg tænker egentlig bare at jeg laver det kedelige i starten, men jeg starter lige med at få nogle penge, og så vender jeg tilbage igen snart. Jeg så lige der kommer en bus. Prøv at se, der er en bus her. Og så burde der komme en masse folk ud af den lige om lidt. Burde der ikke det? Nå, okay. Jamen, det går rigtig godt. Og jeg har masser af kunder her. Jeg er lige i gang med at pynte lidt og sætte dem her nogle gode steder. Så det skal vi også lige gøre med den her. Vi kan starte med det. Sådan der, så skal den bare derovre. Sådan der.
kan også lige købe sådan en der. Det er en, der hjælper mig. Se, nu har jeg nemlig 2. Når bussen er allerede kommet. Prøv at se alle de mennesker. Det er det, jeg siger, bussen er virkelig god. Og det er så irriterende, at man skal putte vognene. Sådan. Der. Vogne. Der. Vogne. Der. Og jeg har ikke nok vogne, men heldigvis kan man købe vogne. Men det har jeg heller ikke gjort endnu. Altså, kan de da ikke være lidt hurtigere med de her kasser? Der er sindssygt mange kunder. Jeg tror lige, jeg går hen til markedet og køber noget mere. Jeg kan nemlig lige gå herover og købe nogle vogne. Jeg køber en. Fordi så har jeg råd til en parkeringsplads. Og så kan jeg få flere folk herhen. Og jeg har også købt lidt mere ting, som de kan købe. Sådan der. Og så sætter jeg parkeringspladsen herude. I kan se, at jeg også har købt et par. Sådan der. Og så sætter vi den. Så har vi en til parkeringsplads og mere mennesker. Og så skal jeg have den herovre. Sådan der. Ja. Der er ret mange mennesker lige nu. Og også her. Der er rigtig mange mennesker. Jeg kan lige hjælpe med at få nogle kasser ind. Her. Og lidt flere. Der. Og en til herovre. Der er kun en guld over nemlig. Og jeg er level 4. Og jeg tror jeg har sagt hvad man skal bruge levelsene til. Og jeg har også sat den der blomst, som jeg fik på hjulet der. Det går egentlig meget godt her. Sådan der. Men der er godt nok også mange mennesker. Jeg tror lige, at jeg skal skaffe lidt flere penge, så jeg kan få man kan købe flere kasser, hvor de kan komme og købe. Det koster 1000 for en, så det skal jeg nok lige have, ellers så bliver det vildt. Jeg kan lige tage den her og putte her, og der er kun ham der, hende der selvfølgelig, og nu kommer der flere. Jeg prøver lige at gå hen til shoppen igen og se hvad der er. Der er også en parkour der, så kan man købe en kasse til 1000, og så bliver det bare sejre, men det er også. Og det har vi ikke lige råd til her. Lige nu i hvert fald. Jeg vil købe... Har jeg købt tomater endnu? Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Så det tænker jeg lige, vi køber her. Og så går jeg tilbage. Sådan der.
Ej, jeg har jo masser af det her. Jeg har ikke lige en... Husk, at jeg har købt. Sådan der i hvert fald. Og så kan jeg lige... Altså lige nu skal det jo bare stilles op. Så vi starter med at stille mælken her. Og så har jeg mere mælk. Den kan vi stille på den anden side her. Og så en til. Sådan der. Og så en cola. Den kan jeg stille lige her. Sådan der. Og så skal jeg egentlig bare hjælpe med de der kasser der, fordi de der hjælper, de er ret langsomme. Sådan der. Kan jeg lige få en kasse? Nej, det kan jeg ikke. Sådan der. Nå, det var det, hun gør nu. Nu tager jeg bare mælken her. Jeg fik level op. Fedt. Nu kan jeg købe en til kasse. Og så er der ikke så virkelig mange personer der. Det skal jeg have med det samme. Og jeg kan købe en til ting, men det gider jeg ikke, fordi at jeg kan godt lige købe toppen der. Det kan jeg godt lide, ja. Sådan der. Fordi så kan jeg sætte den her. Ja, hvor kan jeg sætte den? Det burde jeg nok lige finde ud af. Jeg sletter den lige. Og så kan jeg kan lige så godt bare lige sætte den her. Sådan der. Og så købe en til. Kassemand. Kan du lige komme, kassemand? Der kommer kunder. Godt. Og så går det hurtigere. Det er også det, vi har brug for lige nu. Og så kan man se, det er vel, hvor mange mennesker man har i butikken. Er det det? Har jeg 51? Nej, det er det nok slet ikke. Det er det heller ikke, hvor mange man har haft. Okay, så er det hvor mange der har været der, eller hvad? Det kan også godt være. Men jeg føler, at der har været flere. Vand, han er sort, der ikke er vand. Hun, ja. Jeg har også noget mere mælk her. Vi kan lige sætte her og her. Sådan der. Det går egentlig meget godt lige nu. Vi kan lige få noget mere kylling her. Hvis vi kunne få en kasse, selvfølgelig. Rører jeg ud? Det tror jeg lige, jeg gør, så... Nej, det gør jeg ikke.
Det lagger bare ret meget lige nu. Der kommer en bus. Nu kan jeg lige gå hen og vise, hvad der sker. Der er en bus der. Og så kommer der bare sygt mange mennesker. Vi kan lige tage det i vognene her. Det synes en virkelig stor kø. Og man kan også opgradere det større her, hvis man vil. For monies, men det er ikke lige det, jeg har over til lige nu. Det kunne være, at jeg skulle gå hen til shoppen. Det tænker jeg gør. Sådan der. Og så tænker jeg lige, at vi køber noget vand. Fordi det har vi ikke endnu. Og her, hvad skal man i level? For at få det. Så står der Equip level 6, så det kan jeg meget snart få. Men lige nu... Ej, det er måske ikke lige det. Måske det her. Sådan der. Det var det, jeg havde brug for. Og så har jeg lige råd til en mælk her. Og så går jeg tilbage igen. Sådan der. Der er ikke plads til mere mælk, så tænker jeg lige, at vi sletter den der, sådan der. Og så sætter en mælk der. Og så måske en kød her. Og så noget water her. Sådan der. Og så kan man se, at man unlocker flere. Ej, det var ikke lige her. Her, ja, så unlocker man personer, når man køber en. Ja, det er mad. Og vi skal egentlig bare, der er 14 vogn her, det skal derovre. Jeg ved ikke lige hvorfor, at de ikke er derovre. Kan jeg tage dem? Sådan der. Sådan der. Level up. Fedt. Nogle flere vogne. What, der er så mange personer. Og jeg har 3.000 kroner. Det er også ret mange. Så jeg tænker lige, at vi går hen til store. Fordi at jeg har jo lige fået en unlocker det næste med her. $2.000. Det er ret dyrt. Kød. Jeg kan købe noget kød, fordi så kan jeg sætte det ved siden af det andet. Der. Og så kan jeg måske også lige... Jeg køber en til for at sætte den der væk. Sådan der. Og jeg var tilbage igen. Og jeg var tilbage hele tiden. Sådan der. Og så mælk. Nej.
Nu anlægger jeg ind til person. Men jeg tænker egentlig bare, jeg siger hej, og vi ses til næste video. Husk at gå ned og subscribe.